Perioden startede sidst i 1600-tallet i reaktion med religionskrigen og kom til Danmark omkring 1720 og sluttede med Napoleons magtovertagelse i 1799. Det blev et fælles europæisk projekt efter jordskælvet i Lissabon, som i 1755 ødelagde byen. Mange betvivlede, om Gud kunne være herren i en verden plaget af ondskab og meningsløshed. I denne periode var samfundsformen et feudalt system, hvor kongen bestemte de adelige under ham osv. 85% af befolkningen levede i denne tid på landet. I og med, at kongen i perioden 1660-1700 begyndte at bruge flere ting på blandt andet penge på blandt andet flåden, tiltrak dette folk, hvilket betød, at Københavns befolkning voksede. Udover at befolkningen voksede, gav kongens forbrug og det voksende hof også mulighed for, at flere købmænd og håndværkere kunne tjene mere på deres håndværk. Der opstod også et litterært publikum. Med dette publikum kunne forfatteren nu henvende sig til det offentlige og ikke kun kirken og kongen, og dermed afprøve andre genrer, som ikke var egnet i kirken eller ved hoffet. Nøglebegrebet for de nye tanker var rationalisme, som betyder fornuftstro eller fornuftdyrkelse, hvor intet er sandt, før der er blevet ført beviser for det. Med disse nye tanker blev Guds eksistens et problem, fordi han ikke kunne bevises. Derfor udvikledes troen deisme, som minder om ateismen, men hvor man tror på, at Gud har skabt verden og sat den i gang, men ikke har pillet ved den siden. Dette skabte spændinger mellem rationalismen og kirken. Holberg var en berejst og belært mand, der havde sin egen måde at berøre mennesket. Selv var han en meget fornuftig og oplyst menneske. Holberg ville, at man informerer kraftigere med latter end med våde øjne og knyttede næver, fordi han mener, at latteren er en rensende og frigørende middel. Holbergs formål er at prøve at få folk til at le, samtidig med at han belærer. Via hans komik, der hverken er spor kedeligt eller pegefingeragtig, gør han sig en folkeopdragelse. Hans komedier rummer kraftige indirekte opfordringer til publikum om blandt andet at undgå sproglig pral og modepåfund, og i stedet at tale naturligt og almindeligt dansk, så alle er lige. Han var også af den mening, at mennesket på den ene side er mere fornuftigt og civiliseret end dyrt, men på den anden side også langt mere utilregnelig og uforudsigelig, på grund af de passioner, der indimellem kan true med at overskygge fornuftens lys, og som får os til at handle irrationelt og ukontrolleret. Rationalisme, forfattere, der søger at oplyse folket om den kritik, de har af samfundet. I 1700-tallet var det ikke velset at komme med kritik mod kongen osv. Derfor brugte forfattere dæknavn. Ludvig Holberg er en rationalistisk forfatter. Deisme, Gud eksisterer og har skabt verden, men blander sig ikke i tingenes gang. Derfor skal mennesket selv finde ud af, hvordan verden er skruet sammen. Man tror altså, at Gud findes, men at skæbnen er ens egen. Pietisme, religiøs vækkelse, der tager udgangspunkt i det enkelte menneskes forhold til Gud. Naturretten, når man står over for to valg, som begge er onde, tager man det mindst onde.